YouTube. Og i dag spiller vi lidt Battlefield 4. Og nu skal vi jo ud og banke nogle af de idioter. De skulle lige så tolde sig på, hvor jeg vil. Ja. Nå, men jeg kommer nok ikke til at tale så meget. Grund det bliver nok lidt svært. Jeg prøver at koncentrere mig. Så lad os lige komme væk fra det sted. Det gør pænt, hvis de rammer mig. Ja, som der. Ja, så er det ud. Ja. Der siger jeg lige. Ja. Nå. Hvad skal vi da lave? Vi har en helikopter der. Og de har lavet automatisk løg. Nå, nu skal vi passe på, at vi ikke styrter. Det der var tæt på. Ja, men den her video var kun i 5 minutter. Nej, lad os sige 5. Det der var tæt på. Og her siger vi så ud, og så ja. Og så siger vi nu. Nej! Shit. Den der helikopter gjorde ondt. Hvad for en slags mand spiller vi som? Vi spiller som sniper. Det var spændende. Shit. Det var tæt på. Men I ser ikke det her på højeste grafik. Kan jeg allerede sige. Au. Står et der over land. Her. Det kan jeg lige så vel sige kommer til at gøre ondt. Den der kan vi få. Der. Et eller andet kommer vi til at gøre. Den der skal spottes. Hvor fanden er den idiot? Væk. C4 has been set. Au. No. We've neutralized objective Alpha. Ej, det smager så. Kom væk. Yes, der er mennesker. Men altså, vi kan. Den er heden med den højeste grafik. Og jeg kunne til den danske film. Jeg sætter stilet op. Det gør vi forresten på Shift.
sætter man speeden op. Au. Og så slapper man lige af. Shit. Ej, vi nåede ikke at skifte. Det glemte vi lige. Så kommer jeg afsted. Wow. Okay, er man ude på at slå os ihjel? Jeg tror lige, hvis vi lige smider noget af det der. Au. Enemy soldier west of where you are. Objective Delta has just been neutralized. I spotted There's some more ammo. Jo, stort. Der er vist en, der er god til at se på det. Okay, lad os se. Den er sovet, så er vi også med det gik. Lad os så komme afsted. Ja! Objective Delta is no longer under our control. Okay, der bliver allerede skudt efter hende. Så kommer jeg over til. Vi skal da ikke opføre os som kujoner. Men som sagt er det her badefilter og jeg kan ikke gøre så meget mere, så vi ses i YouTube.